kommet en julesteg på bordet. Der er kommet julesteg, og der er appelsin, og der er rødkål, og der er alt, hvad der hører julen til. Næsten. Jeg er spændt på, hvad der ikke er der. Det er nok noget fedt, der ikke er der. Der er ingen fedt. Jeg har fået min gode slagter til at skære et rigtig godt, flot stykke svinekam ud, uden fedt eller noget som helst. Så den har jeg her. Og den har jeg jo så ligget i en lage af appelsin. Jeg har taget, altså i øjeblikket, der er jo ikke noget, der smager bedre end juleappelsiner. Så jeg har taget saften fra 2 appelsiner, og så har jeg suppleret op med noget appelsinjuice. Så har jeg kommet noget vanilje i. Og så for at vi lige får fremmet lidt af smagssanserne, så har jeg taget chili i. Jeg har været så flink, så der har jeg skåret kernerne ud og taget den hvide stang, der er inde i, fordi det er den, der er allermest stærk. Men efterhånden, som man vender sig til det stærke, så prøv at tage det med. Det smager jo pragtfuldt. Så den har ligget marineret i cirka et par timer. Ja. Hvis du er rigtig god ved dig selv, så lader du den marinere fra dagen før. Så kommer jeg den ind i ovnen, og der har den så stået stegt ved 180 grader. Men ikke længere end at den, altså nu har jeg snydt, så den er stegt på forhånd. Men hold øje med den, og lad være med at lade den stege alt for meget. Den må ikke blive tør. Den må ikke blive tør. Det som jeg har så, vi skal ikke have nogen sovs til, fordi jeg har faktisk valgt, at det som ligger hernede i, og det kan man spæde efterhånden, hvis det skulle være. Nu får du lov at smage. Det er simpelthen marinaden? Det er simpelthen marinaden, der er, hvad det hedder, kørt ind. Og den virker som sådan en lidt sirupagtig. Ja. Og den vil jeg så servere sammen med. Foruden det, så skal vi skal have vores rødkål. Den skal jo være med. Så nu vil jeg lige lave en lille rødkålsalat. Og der skal vi have lidt farver på. Det var faktisk pænt stærkt, vil jeg sige. Både sød og cremet og stærk. Så skal vi have, jeg har valgt lidt mango. Man kan også tage melon, men jeg synes, at mango den passer meget, meget fint sammen med det her, og den har sådan en dejlig konsistens. Ja. Og du har fundet en, der er rigtig moden. Det er lige det. Den skal jo være perfekt moden for, den skal god. Lige være, så den ikke er for hård, men den må sandelig heller ikke være for blød. Så. Hvor lang tid gav du den, siger du? Den har fået cirka 35 minutter. Så tager jeg den ud, så lader jeg den ligge med lidt folie eller lidt film henover. Staniol og så et stykke klæde. Og så får den lige lov at ligge og trække lidt. Så har jeg lidt røde æbler. Det hører julen til. Det kan være ens yndlingsæbler. Hvad enten det er Inger Marie eller det er ananaser. Og lige før der kom en finger med os. Det vil vi ikke have. Du er heldig, du har dem selv i haven. Ellers må man ud og ellers må man ud og finde dem. Dem gør jeg, som jeg plejer. Vender det lige en gang i min pose. Og så har jeg egentlig gjort det, at hvis nu du gerne vil have noget dressing på, men at du vil sige, at det her, det er til 4, så simpelthen veje det af, i stedet for at man bare putter det ned på, for så mange gange, så er man tilbøjelig til, så kommer der noget mere på. Så hvis det er, jamen det er det, jeg gerne vil have på min, jeg vil ikke tage det hele på, fordi det er jo ikke kun dressingen, vi skal smage, det er også resten. Og hvad bestod den dressing der af? Den består af olie og eddike, og så en lille smule sennep, og så lidt sød. Så har du den stærke, den søde smag samtidig. Den vil jeg så anrette over på tallerkenen. Og der vil jeg lige putte lidt rucola ned i bunden. Så du får lidt grønt? Så jeg får lidt grønt. Ja, der skjuler sig ikke meget fedt i den her menu. Det kan jeg ikke godt ret se. Meget i. Men der skal jo heller ikke mange dråber dressing til for at gøre en stor forskel på, om den er helt tør. Ja, man får den lige, og den når lige at suge lidt af det til sig, men ikke stadigvæk ikke mere, end at man skal kunne smage de forskellige råvarer, fordi det er jo egentlig dem, der sætter det sammen. Så vil jeg drysse med en lille smule rosiner. Man kan også vælge dadler. Det vil være lige så flot og lige så godt til. Dem kan man jo sagtens have nogle af. Og så skal vi have et par skiver steg. Ja.
Og det er altså en rigtig god ting at marinere svinekød. Ja, fordi den smager, altså den smager noget mere, men den virker også bedre. Den virker ikke så tør, hvis den lige har været marineret. Der er faktisk også til pålæg dagen efter. Der er fint det i hvert fald. Til julefrokosten på et stykke rugbrød. Sådan. Men ingen kartofler, ingen traditionelle kartofler. Ingen kartofler, det kunne man godt. Altså jeg vil nok sige, hvis jeg skulle have kartofler til den der, så vil jeg tage nogle små kogte kartofler, og så vil jeg riste dem inde i ovnen bagefter, så man egentlig fik det, som hedder pommes rissolé. Altså lige riste dem godt ind i ovnen, og de kunne godt, og de kunne passe fint hertil. Ja. Så hvis man ikke kan undvære sine kartofler. Hvis man ikke kan undvære dem. Jeg vil simpelthen lægge det her ned ovenpå. Ja. Og så serverer jeg resten ved siden af. Og det var jo sådan meget intenst i smagen, så der skal ikke mange skifte til. På. Så er der simpelthen serveret alternativ julemiddag.